Hej alle sammen. Vi er på vej over for at hente Freja. Klokken er tidligt, så jeg er lidt ødelagt, men sådan er det jo. Så vi er på vej. Sådan der, så er Freja hentet. Jeg tænker, vi tager ud i sol. Nu har jeg jo årskort, og Freja hun er stadig gratis. Så det er sgu billig tur. Så går vi ud og kigger på nogle dyreskat. Ja, så vi tager ud i sol nu og kigger på nogle dyr. Så er der forresten også sådan 8 pokestops eller sådan noget ude i sol. Så det gør det jo også kun endnu bedre. Jeg håber rimelig meget, at at man kan få strøm til sin bærbar dernede. At man kan få strøm til sin computer dernede. Jeg tvivler lidt. Men der må da være sådan et sted, man kan gå ind og spise. Det kan være, at jeg lige kan finde et eller andet sted, jeg lige kan nuppe noget strøm. Fordi når hun lige sover til middag, så skal jeg lige redigere vloggen. Og det gør vi nok inden i sove. Så det bliver spændende lige at se, hvordan vi får den pebret sammen, hvis man... Det kan man ikke sige. Spændende, hvordan vi lige kommer forbi her. Åh, der står på cykelsti. Så skal vi bare over gå på cykelsti. Det er lige når de trænger lidt til en kærlig hånd, de stolper her. Så ikke, det ser ikke helt stabilt ud. Så er vi kommet ind i sol. Det første vi lige gør, det er lige gå ned i kafeteriet dernede, så man lige kan have strøm. Bare lige så jeg lige kan planlægge det. Men selvfølgelig kan man godt kigge på dyr på vejen også. Men ja, det er fandme dejligt roligt herinde. Sådan en pipfugl og bare alt muligt. Jeg er glad for mit årskort. 8 stop og pipfugl. Ikke bedre? Nå, det var derinde i det der tunga. Men så ved jeg i hvert fald det. Så styr på det. Nu skal vi over og klappe geder. Klap på gæderne. Den chiller den gæde der. Nej. De er over det hele. Se fra den der pølser, så skal vi ikke stå her nu. Kom. Så går vi væk. Ej, pølser. Puh, den skider lige når vi står ved den. Det var godt nok en meget besynderlig pingvin. Freja, at jeg er faldet i søvn, så vi vender snuden ned mod den der café, hvor vi kunne sidde og lige klippe vloggen, imens hun sover. Så det er ligesom at slå flere fluer med et smæk. Det tror jeg da. Det er det ikke. Men ja, det er der, vi er på vej ned nu. Så den vil rendere ud, og så skal den op. Hun sover stadigvæk, så jeg træner med den overvide, inden hun, eller den over i hvert fald rendere ud, inden hun vågner, og så kan der, hvis lige sidder og spiser lidt pomfritter, imens den uploader. Det var hyggeligt. What? Fuck, hvor dum. Den var i gang med at gemme ud, så stopper den bare. Men der er heldigvis gennem projektet. Så skal vi hjemad nu. Vi er færdige, og vi har set det hele. Vi har været her nogle par timer i hvert fald. Jeg ved ikke engang, hvad klokken er nu, for min telefon er gået ud. Nu står jeg bare og venter på bussen. Jeg håber, at den kommer lige om lidt. Jeg tror, den kommer lige der, så det skal vi ind i. Nu er Freja puttet, og jeg tror, jeg skal ud og jagte nogle pokémoner. Jeg synes,
Jeg fik slet ikke jagtet rigtig nogen, da vi var i Zoo, fordi min oplader, jeg har fået en forkert oplader med, så der gik vi ikke til powerbanken. Så ja, jeg har noget at skænde hende i dag. Jeg skal jo helst ikke blive den langsomste, eller dårligste. Jeg har fået klippet mere vlog, eller ikke vlog, hvad sådan snakker om. Energidrik, kage, tag kagen der. Jeg kan slet ikke snakke nu, så jeg var slet ikke ude at fange pokémoner, men det var fint nok, for jeg skal fucking få det lavet færdigt. Nu har den bare ligget der længe. Jeg skal gøre en video op på Spørg Kasper snart. Men ja, den er stort set færdig, men jeg vil lægge musik henover nu, det er sådan det sidste step. Og så skal den egentlig bare op, det kommer nok. Håber jeg kan klippe færdig i morgen, fordi jeg er fandme træt nu, jeg skal bare sove. Og tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Helge og hubba.